Jeg hedder Tine Windfeldt, og jeg er fra Dansk Arkitekturcenter. Og jeg har lavet udstillingen her. Jeg er medkurator, jeg er projektleder og har stået for at organisere det store hele. Udstillingen hedder Q&A Urban Questions, Copenhagen Answers. Og det gør den, fordi at vi gerne vil åbne op for en diskussion. Vi postulerer ikke, at vi har de endegyldige svar i København. Vi har nogle svar, mener vi, på nogle bestemte spørgsmål. Det kunne også være, at man havde lyst til at stille nogle andre spørgsmål, og det kunne være, at man havde lyst til at give nogle andre svar. Så titlen er egentlig et udtryk for, at vi gerne vil åbne op for en diskussion, snarere end at postulere, at vi har nogle universelle svar. Udstillingen består af fire dele, og det første er en åbning ind igennem pavillonen. Vi kalder det catwalken. På catwalken kan man se 16 nye projekter opførte og snarligt opførte. Alle byggerier fra København af danske og internationale arkitekter. Den anden del af udstillingen er en stor installation, som er lavet af BIG og Koalition og Kave, som går tæt på Storkøbenhavn. Den starter med fingerplanen fra 1947 og fortæller, hvordan fingerplanen i dag er under udvikling og viser det projekt, som BIG blandt andet har været med til at lave, som er en udvikling af hele regionen i en loop city. Den tredje del af udstillingen er en præsentation af de tre store nye byudviklingsområder, som vi har i København. Det er Nordhavnen, Ørestad og Carlsberg, som bliver præsenteret med store modeller og med en del skærme, som fortæller, folder historien ud indholdsmæssigt. Og sidste del er en videreudvikling af det site, som Copenhagen X har haft og kørt de sidste mange år. Og her til udstilling er der lavet en særlig version med touchskærme, hvor man kan dykke ind i det digitale galleri og der finde en hel masse yderligere information om de projekter og de byudviklingsområder, plus alt andet, der er foregået i København i løbet af de sidste 10 år. Copenhagen X er med på det her års Venedig Biennale, fordi vi leverer det, som man sådan i folkelig tale kalder vidensvæggen. Og vidensvæggen, det handler om at kunne levere al den information om, hvor ekstremt mange projekter, der er lavet, hvor meget nytænkning, der er sket i København inden for de seneste 10 år. Og til det formål har vi taget vores projektgalleri og lavet det lidt år til fejlighed. Jeg hedder for enden af vægen, har vi selvfølgelig hele København, som man ser i stort luftfoto. Og der er markader eller små prikker fra alle de steder, hvor at der er projekter, der er værd at fremhæve, og de er jo så alle sammen lavet inden for de seneste 10 år. Der er både store byplaner og ganske små byrumsprojekter, men alt sammen har det til fælles, at det er projekter, som et internationalt publikum har vist stor interesse, og som jeg selv har ment var interessant at vise frem som bud på, hvordan man kan skabe en bedre by. Rune, nu har du gået og overvåget Copenhagen X' skærme de seneste par dage. Hvordan synes du, det virker? Altså et eksempel på en måde, sitet er blevet brugt på, er en af de første dage, hvor jeg mødte en australsk politiker, som sad lang tid ved skærmen og havde samlet måske 50-60 projekter sammen. Og da jeg så snakkede lidt mere om, så viste det sig, at han havde kaldt sit magasin for Copenhagen Solutions, og det ville han så sende til sig selv, hvorefter han kunne bruge det som rapport i de organer, han nu skulle afrapportere til for den her studietur. Og så kunne han i øvrigt også sende det til de venner, han havde med på biennalen, som bare var nogle andre steder lige der, måske ikke havde været i den danske pavillon. So what did you think of the Danish pavilion? Can I say fantastic? Is it okay? Yeah, it's a good answer. No, it's okay. I find it very good because first of all, it talks about buildings and about the city, which should be the focus of the Biennale, of course. And I should say not all the pavilions focus on that. I think so. That's very nice. And the presentation on the 2047 perspective was very, very interesting, very stimulating. So I found it very, very good.